så er vi klar igen jo. Ja, vi er. Med føljetongen, PFP's medlemmer. Ja. Vi er så mange medlemmer, så jeg kan ikke huske, hvad vi er nødt til. Jeg er nummer 5. Er du nummer 5? Nej, jeg ved det ikke. Måske er nummer 5. Men Christoffer Jespersen på keyboard og alt muligt andet i virkeligheden også. Samplinger står han også for, som bliver tricket af vores trommeslager. Jakob spiller nok flere samplinger, end jeg gør, tror jeg, jeg vil sige. Ja. Men du har faktisk også stået for noget andet jo, som er oppe på skærmen. Ja, det er faktisk det, vi kan se lige her. Det er faktisk vores video til High Hopes, som vi har skudt ret stor del af det henne i Frederiksberg her. Så udover at du spiller keyboard, ja, så er du i virkeligheden også lidt bandets alt muligt mand. Med videoklips. Ja, med video og med samplinger og med lyde og med lidt kvadrofoni også, kan man sige. Ja, og når du siger lyde, så er det jo også det der med at fange de rigtige keyboardlyder, den rigtige Pink Floyd. Bestemt. Atmosfære, ikke? Altså, det er jo en stor del af det, jeg laver her. Det er jo i virkeligheden, at jeg er jo langt fra kun, hvad skal man sige, spille klaver eller spille en lyd, ikke? Det handler jo i virkeligheden om at lave mange forskellige ting i løbet af en koncert. Ja. Jamen, jeg kan jo gennemgå lidt de keyboards, de spiller på. Det synes jeg, er det ikke sådan, det er ligesom fra en start af, når nu det er jo et gear-program? Det er det helt også blandt andet. Men først vi har her, lad os starte med den her, vores Minimoog her, som, hvad kan man sige, er et lead-instrument, sådan som vi bruger det her. Til at spille soloer. Til at spille soloer, den kan kun spille monofonisk. Og temaer. Og til temaer, og man skal faktisk altid lige sikre sig, at den stemmer, fordi det er et analog keyboard. Det stemmer faktisk ikke helt. Ja, jeg kan godt lige prøve at spille den en gang. Det her, det er sådan meget Pink Floyd-agtig, meget blød synthesizer-lyd, som er programmeret på den her Moog. Det er jo ikke noget, den er født med at kunne sige, men det kan man ligesom indstille sig frem til. Så hvis vi har den her. Hvis man så lige bringer vores lydflade med her. På den store her, som jeg bruger til diverse lyde. Flader, samplinger, stryger, klaverer, roads, alt muligt forskelligt. Samplinger. Der foregår mange ting der. Så meget, som man næsten kan overskue, ikke? Og så har vi så lidt instrumentet. Martin, han mere som står for all-delen i orkestret. Martin, ja. Så står du for synthesizer og keyboard-delen, ikke? Jo, det kan man sige. Groft opdelt. Opdelt, så spiller Martin jo rigtig meget all i løbet af koncerten. Ja. Og spiller... Han har et enkelt keyboard også derovre. Men man kan sige alt, hvad der hedder synthesizer-roller, som der er rigtig meget af. Ja. Altså lige tilbage fra deres ting fra 60'erne og 70'erne og så frem til det nyeste, ikke? Det står du for. Det er så det, vi laver herovre, ja. Jeg kommer også til at tænke på Concept In Om, hvor du har... Både ja, sådan helt hornorkester, ikke? Jo. Liggende. Ja. Og folk jo tit kigger, og hvem er det, der spiller det? Ja. Kan man få... Det kan vi godt finde frem. Altså, der er jo nogle numre især, hvor man kommer lidt på opgave, hvis man skal være symfoniorkester. Ja. I virkeligheden, ikke? Fordi det er der jo mange numre, hvor... Eller nogle numre, hvor det er. Der var den. Men der sidder du selv og programmerer lyde og finder samlinger. Ja, det gør man. Som sagt, det her keyboard, det er sådan et, der... Det er det mest alsidige af de tre keyboards. Så det er sådan et, man bruger til at lave alt muligt fra symfoniorkester og også instrumenter, som der slet ikke har noget med, skal vi sige, klaver at gøre. Ja. Og her der er så for eksempel til Comfortably Numb, der er sådan meget markant horndel, altså hornarrangement. Karakteristisk siger. For eksempel den her klang. Ja.
Pink Floyd jo også tit bliver forbundet med guitar og guitar solo, så vil det jo være ingenting uden det her underlag. Det kan man sige. Så det er jo en guitaren skal ligesom have noget at ligge og hygge ovenpå. Ja, ja. Ja. Og så det her skifter, men nu, lige for at runde den, den skifter jo så fra det her over til... Så du har blæksprutterollen, ikke? Jeg har, nogle gange er jeg blæksprut. Ja. Nogle gange spiller jeg bare klaver eller keyboard noget enkelt, og nogle gange laver jeg mange forskellige ting. Ja. Så hvis et nummer typisk er sådan noget med, at det er noget med mange lyde, med meget studieproduktion, så ender det jo tit over i min butik, ja, eller i Jakobs butik over ved samlingen. Nogle gange begge steder. Og det vil sige, at så sidder jeg og laver rigtig mange forskellige ting. Altså. Ja. Jeg kan også tage Learning to Fly, også et godt eksempel. Ja. Det er jo sådan et 80'er nummer, hvor man har brugt en masse lydeffekter. Så hvis jeg nu... Ja, nu bliver det meget sådan nørdet. Nu bliver det meget sådan ned i detaljer og ned i... Kan I lide det derhjemme i stuerne? Fordi så kan vi tage, så kan vi kigge på Learning to Fly en gang. For det er sådan et rigtigt... Altså det er et rigtigt blæksprut nummer. Ja. Hvor man... Rollen er jo sådan en stor hel. Det her. Vi har mange ting med, men faktisk harpe er ikke kommet på tale endnu. Jeg har også lige lidt trommer liggende til nummer, så jeg kan lege lidt med Jakob med at lave sådan noget. Altså det spiller jeg sammen med Jakob i outroen. Nogle gange så har jeg på fornemmelsen, at han bliver lidt fornærmet over, at jeg spiller for meget. Ja, så har det egentlig en konkurrence, hvor så spiller han lidt mere, og så spiller jeg. Så og morges morge, ikke? Ja, så morges morge, og så til sidst så ligger vi sådan og hakker. Hakker løs, og så laver jeg den her. Den er ekstra super. På morges morge, så står der også ja, dernede ved din mus, så står der også nogle flasker. Hvad for noget? Er det dig, der... Det ser lidt voldsomt ud, ikke? Jo, ja. Det er jo ikke sådan helt i fløjtånden. Det plejer at være noget med nogle fede eller et eller andet. De har lige snedet sig ind, sådan nogle flasker der. Ja, ja. Det er ikke til at sige, hvem jamen har, altså, de står også tæt på dit gear, tænker jeg jo lige umiddelbart. Så ja, men jeg rører jo ikke sådan noget der. Du rører ikke? Åh oh, nej. Ikke siden... Ikke siden... Den skæbnesvangere. Nej. Men jeg tænker også, at et andet nummer... Det ser godt ud, det vil jeg glæde mig til. Det vil jeg faktisk glæde mig til, det andet. Men der er et andet blæksprutnummer, som jo ja, med den tur, vi spiller nu, hvor ja, slutningen af Shine On Part 2, ikke? Hvor du jo også virkelig spiller gamle... Leger gamle klavinetter ja, nede, og så har du en lead-lyd og rigtigt, alt muligt. Ja. Og det kunne være, det kunne være noget af det sidste, vi lige så. Det kan vi også godt lige prøve at kigge på. Eller du har noget andet, næh, du gerne vil... Vi finder ud af det sådan, som vi... Der er jo mange lyde, ikke? Altså, jo, jeg kunne godt hive rigtig mange lyde frem, fra måske især herovre, ja, som der er sjove at høre, som er karakteristiske. Ja. Men hvis vi nu tager, hvad vi støder på, så ja, Shine On Part 2. Det er i hvert fald et nummer, hvor at folk ikke er i tvivl om, at du er i en. At jeg har et eller andet at lave, ja. Du har noget at lave. Ja, det er ikke så lige nu, står vi skal... andre og kigger. Måske ikke nu, man skal spørge dig. Det er ikke nu, man lige skal forstyrre mig med et eller andet. Og man kan sige, det er jo også et stykke, som der vel er lavet i studiet, ikke? Hvor man bare har lagt lag oven på lag. Ja. Altså, og det vil sige, at så ender man op med rigtig kompleks lydflade, mere end man kan spille med to hænder. Ja. Men det er jo så... Så man kan finde det lyde frem, jeg skal bruge det til. Det er jo så også en ting, jeg skal skifte lyde ja, en del, ikke? Og det går jo aldrig galt. Det går aldrig galt. Nej. Forhåbentlig ikke. Men det er jo så det her sted, du tænker på. Ah,
tre lyde, jeg har med at gøre her. Altså, og der er nogle i orkestret her, meget sarte mennesker, der vil jo falde om at stresse det. Ikke? Men det klarer du jo fuldstændig. Den rette mand for opgaven. Ja, det kan godt være, at jeg har øvet mig på i hvert fald. Ja. Det er også sjovt, og der er også noget sport i det, kan man sige. Det bliver lidt en sportsgren, når man har så meget at skulle stå med. Og det, jeg vil så også sige, det er meget sjovt, hvis man ikke gør det hele koncerten. Fordi hvis man altid bare står og har super travlt og skal afvikle alt muligt, så bliver det jo selvfølgelig ikke så stor en del som at stå og spille. Og du skal selvfølgelig også give plads til nogle andre, så der er andre, der kan skinne lidt en gang. Ja. Jeg kan ikke stå i to timer som sprælmand, det går ikke. Nej. Men altså, her der har vi, vi skal gå lyden igennem også, men et klavinet nederst. Så sådan en synthesizer-lyd, som jeg faktisk spiller sammen med Lasse, hvor han slider op på sin lille guitar. Så spiller jeg. Men det kan være, det er det, vi siger tak for nu. Ja, tak for nu. Håber tak, I nyder. Fordi jeg måtte være med. Ja, det var det så lidt.